gogging iron and the photo man. Han har lukket med talin. Ja, den tager ikke lige. Åh, slap svans. Jeg har givet op, så. Tag nu lige fisk for helvede. Jeg får det. Jeg må godt svide boblen nu. Ja. Kæft, den er stuer. The big white. Er du færdig med at filme, eller? Nej, det er en stor torsk. Jeg kan ikke se det her. Det er en ordentlig torsk. Sluk den, du. Den er stor, den der. Det er en ordentlig fin fisk, den. Kæft, det er en ordentlig måde at fucke, dog. Ja, hold kæft, den er stor. Sådan. Jeg skal lige skulle stå tidligt op, hvis de skal have et gop nu.